Hallo og glædelig 1. december. Det her er 81 Frederik. Og det er mig. Og det er Michael Jackson. Og det er Kloge her dinosaurer. Tjek de seje briller han er på. Og de kan bare seje. Hold kæft, de er så. Nå. Jeg havde julefrokost i dag. Og jeg har spist noget chokolade. Se hvad jeg har her. Nej. Nu tænker jeg sikkert, Frederik, du sidder godt nok og keder dig. Ja. 6 kroner. Noget lort. Og handsker. Hvis jeg gør nu en bil baggrund. Det er fordi, der er kommet nogen til julefrokost. Og se her. Se. Jeg har vundet sådan en gavekort til Lido Café. Men det er så til mig at gå ned med kassen. Ja. Men så er det der. Og Xavi. Goddammit. Sådan er Xavi. Godt. Og det er mig, jeg kan godt lide sådan noget fisk. Så jeg kan godt lide sådan noget fisk, og jeg er selv fanget. Hvis I tror ikke, jeg lyver, please tro det ikke. Og se. Don't kill my way. Frost my bone. Og den der top 10 reklame har bare roligt, jeg skal nok lave den. Men indtil videre har jeg fundet på, hvad jeg skal bruge til at lave den. Men ja. Gotta go, I andre spørgsmål til en video, jeg kan lave, må I gerne sende en besked til mig, men ikke til andre, kun mig. Og hvis I ikke prøver at se, sådan brændte manden der. Nu vil jeg spise en. Hej. Hak. Nå, men. Sayonara. Peace. Og bare god jul, godt nytår, god fødselsdag, god påske, god adventsgaver og gode julegaver.